Interactive Learning hjælper dig med at få mest ud af dine Office 365 værktøjer. Her får du et tip, der kan gøre din hverdag lidt mere effektiv. Hvis du skal holde en præsentation over for et publikum, der gerne vil have præsentationen tekstet, så kan det gøres automatisk. PowerPoint kan endda oversætte præsentationens undertekster til et andet sprog. Her vil jeg holde en præsentation på dansk, og så har det undertekstet live på engelsk. Først slår jeg undertekster til, så starter jeg præsentationen og begynder at tale, og undertekster bliver automatisk tilføjet. Det er smart, ikke? Vil du vide mere om vores læringsportal? Så klik ind på interactivelearning.dk.